du skimmer for i morgen? Ja. Jeg kan ikke huske, har jeg meldt dig til i morgen? Det hvad? Mig og Julie, vi holder sådan en form for julefrokost i morgen. Julefrokost? Ja. Velkommen til at komme. Ja, jeg ser på det. Må Sofie godt komme med? Ja, selvfølgelig. Ja. Adresse, du har min telefonnummer. Ja. Send dig en mail. Ja, jeg ser på det. Vi befinder os nu i år 2045. En robot, skabt af mennesket med stærk kunstig intelligens, er nu blevet udviklet og indført i dagligdagens verden. Denne robot kaldt en Karl, og alle har ret til en Karl. De er fredsbevarere for verden og tjener for den individuelle person. Alle jobs bliver besiddet af en Karl. Mennesket har i virkeligheden ikke brug for mennesket, for her behøver mennesket ikke at gøre noget som helst. Glæder til at gå på pension, for nu er alle advokatjobbene erstattet med kunstig intelligens. Velkommen til nyhederne. Glæd jer til sæson 27 Friends på mandag. Jeg går lige ud og kigger. Nå. Hvad er der galt med de ram Daniel for satan? Du ind. Jeg skal lige tjekke den. Nej, kom her. Peter! Karl, kom med noget gammel. Jeg begyndte at tænke over hvad fanden det egentlig er, der foregår med de der Karl-ting. Hvad mener du? Jeg sad derhjemme og undrede mig over, hvorfor fanden det egentlig var, jeg sad der i sofaen foran tv'et hver dag. Og jeg undrede mig over, hvorfor vi alle sammen sad der. Så jeg blev ham ud på gaden for første gang i 10 år, og jeg antog, at der ville være... gaden ville være fyldt op, som de altid plejer at være. Men da jeg bevægede mig derud, så var der ingen overhovedet. Så jeg tog over til dig. Jeg vidste ikke, hvor jeg ellers skulle være gået hen. Jeg havde ligesom den her følelse af, at jeg ikke betød noget som helst for nogen. Så og nu når jeg sidder her og tænker over det, så... Karl telefonen. Nu. Og nu når jeg sidder her og tænker over det, så undrer jeg mig over, eller jeg stiller spørgsmålet, hvilken fucking betydning har menneskerne nu? Det er ligesom vi har skabt den af pension, og du har ikke rigtig nogen anden mulighed end at vælge den her pension. Fordi der er ikke nogen, som der vil takke nej til det nemme liv. Men det nye sæson af Friends er kommet.